Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, undskyld. Det er egentlig bare hvad jeg har købt i normalt. Jeg var lige på spinneriet. Selvfølgelig klokken ligesom 3. Ja. Så lad os bare hoppe ind i det. Først, den her børste her. Jeg har lige brug for en børste. Og så den her. Jeg ved godt, den er til øjenbrynene. Jeg gider ikke at bruge den til øjenbrynene. Så jeg bruger den her til at lave ligesom, altså jeg selv ved, det hedder tyggegummi. Cheetos, jeg har spist. Ikke alle. Det er sådan. Der er nogle kiksagtige til Lalandia. Jeg skal til Lalandia nu. Og så har min mor lige købt de her 3. Så ikke mig. Og egentlig det. Så ja, vi ses.